hvad så derude? Gustav Nikolaj her. Vi har lige noget, vi skal fortælle jer. Okay, lad os starte med konklusionen. Vi håber alle vil støtte missionen. Næste års revy skal vælge Aarhus by, og I vil danse lige til morgengry. Hey Nikolaj. Hvad så, Gustav? Jeg tænkte lige på noget. Ja? Hvad nu hvis vi stillede op som kapelmester i år? Kapelmester, siger du, ja, det kan jeg lide. Måske vi to skulle tage at lave lidt magi. 100p, ingen tvivl, vi ruller, vi gør det. Lad os give den gas og lad folket se. Disco, tango, jazz og rock. Vi skal det hele, vi kan ikke få nok. Vi leverer fed lyd til dine ører. Vores mus, den kan ingen røre. Giv mig lidt blæs, ja, giv mig lidt blæs. Vi har selvtillid, charme og legendarisk lækkert hår. Du kan prøve, men no way du overgår. Vores rap, det svinger, men ikke i kvalitet. Du ved det frækt, den ikke spiller på trompet. Vi er bandskænd, Pol 2,0. Ryst jeres røv på det fucking dansegulv. Der er meget, man kan sige, der er arbitrært. Men en ting ved vi, det bliver ekstraordinært. Hvad sker der nu? Jeg tror sgu, han er blevet til en bassist. Okay, nu er vi tilbage med flow, der er smidt som en babyrøv. Ruller med 100 i timen, du kan ikke få nok af de fede tunes med sygt bounce grooves. Hvis du følger med, kan du lave lidt move. Og selvom vi bare jammer, så er der ingen tvivl om det legendariske bars, som vi fucking slammer. Derfor tager I alle notits, når vi kan lade være med at lave hits. Yo. Det var faktisk alt vi havde, men inden vi er færdige, skal vi lige høre det spade. Det er sgu i orden.